En af de ting, som traditionelt er lidt sværere at få sit hoved rigtigt rundt omkring her på metode 2 forelæsning 4, er beregningen for sandsynligheden for en type 2 fejl. Så det tænkte jeg, at vi skulle have en lille video omkring, som I kan støtte jer til, når I skal lave beregningerne i opgave 5 på ugesid. Men hvad er det nu lige en type 2 fejl er? Ja, som I husker fra forelæsningen, så kalder vi den for beta. Og mere konkret, så dækker type 2 fejlen over de situationer, hvor vi ikke får afvist en nulhypotese, som faktisk er forkert. Den vil vi jo gerne afvise, de forkerte nulhypoteser. Så det er selvfølgelig et problem, hvis det er, at vi ikke får gjort det. Og vi vil selvfølgelig derfor også gerne have, at sandsynligheden for at begå en type 2 fejl er så lille som muligt. Lad os lige genopfriske for os, hvad det er for 3 faktorer, der påvirker sandsynligheden for at begå en type 2 fejl. Ja, som I husker, så er det jo sådan, at sandsynligheden for at begå en type 1 fejl er givet ved alfa, vores fejlsandsynlighed. Og jo mindre alfa er, jo større er sandsynligheden for en type 2 fejl. Så jo mindre alfa, jo større beta. Man kan også sige, at hvis vi vil sikre os imod type 1 fejl, så øger vi derved samtidig sandsynligheden for en type 2 fejl. Så der er indbygget sådan et dilemma mellem type 1 og type 2 fejl her, kan man sige. Den næste faktor, der påvirker vores sandsynlighed for at begå en type 2 fejl, det er afstanden mellem vores parameter my her, og så vores postulerede nulhypoteseværdi my 0. Jo mindre afstand der er, jo tættere den faktiske parameter er på den postulerede nulhypoteseværdi, jo større er sandsynligheden for en type 2 fejl også. Den sidste faktor, vi skal huske os selv på her i forbindelse med, hvad der påvirker sandsynligheden for en type 2 fejl, det er stikprøvestørrelsen. Og det er sådan, at jo mindre stikprøven er, jo større er sandsynligheden for at begå en type 2 fejl. Og det handler simpelthen om, at jo mindre stikprøve vi har, jo større standardfejl får vi, og derfor også jo bredere stikprøvemålsfordelinger får vi. Og det betyder alt i alt, som vi så på forelæsningen, at vi får en større sandsynlighed for at begå en type 2 fejl. Så lad os lige prøve at se her på sliden også fra forelæsningen, hvor type 2 fejlen egentlig er, før vi begynder at beregne. Og her kan I se, at vi har tegnet 2 fordelinger omkring 2 forskellige værdier for parameteren. My 0, vores postulerede parameter fra nulhypotesen, og så en alternativ parameterværdi, som vi har kaldt my a. Hvis vi starter her til venstre, så har vi en fordeling omkring my 0, som altså er fordelingen stikprøvemål, givet at nulhypotesen er korrekt. Så har vi også indtegnet her en y' alfa, som der står hernede. Det er den værdi for stikprøvemålet, y', som markerer begyndelsen af vores forkastningsområde, vores forkastningszone. Så det vil sige, at hvis vi får et y', der falder til højre her for y' alfa, så er det der, vi afviser nulhypotesen. Så det er altså herude i det sorte område, det er vores risiko for en type 1 fejl. Men det er også vigtigt at holde sig for øje, at y' alfa her er også relevant i forhold til at forstå, hvornår vi så begår type 2 fejl, og hvornår vi risikerer at gøre det. For der skal vi nemlig så over i fordelingen omkring my a herovre, den alternative parameterværdi. Den værdi, vi kunne forestille os, at parameteren faktisk har derude. Og der er det sådan, at der er det jo så alle de værdier, der ligger til venstre for y' her, men under kurven for fordelingen omkring my a, altså dem, der er her over det røde område. Det er de værdier, vi risikerer at begå en type 2 fejl, hvor vi ikke får afvist en falsk nulhypotese. Så er det altså arealet her fra y', og så herud til det areal her, det røde areal, der angiver sandsynligheden for en type 2 fejl. Og det er også det, vi har angivet herovre med beta lige med sandsynligheden for en type 2 fejl. Så lad os prøve at kigge på mere formelt, hvordan vi kan beregne det her areal. Og som I kan se her, så skal vi ligesom antage en bestemt værdi for vores parameter derude. Normalvis så har vi jo de her alternative hypoteser, som er givet ved et interval af værdier, enten at my er forskellig fra my 0, eller at my er større eller mindre end my 0. Men her har vi altså, at vi ligesom antager en bestemt konkret værdi for my. Så det er udgangspunktet for at kunne beregne sandsynligheden for en type 2 fejl. Den måde vi beregner det på, kan man inddele i 3 skridt. Før vi går i gang med skridtene, skal vi lige huske os på her, hvad udgangspunktet er. Jamen vi har en nulhypotese, hvor my postulerer sig værdi med my 0, og den sætter vi over for vores alternative hypotese her, en ensidig test, hvor vi siger, at my er større end my 0. Og så har vi selvfølgelig et fastsat alfa-niveau. Og hvis vi leger med tanken om, at alfa kunne være 5%, så vi har en ensidig test, jamen så er vores alfa-niveau jo, det svarer jo så til at have en z-score på 1,645, der markerer 5% ude i halen til højre for vores my 0.
Det man så starter med, når man skal beregne sådan en type 2 fejls sandsynlighed, det er, at vi tager udgangspunkt i nulhypotesen og i den stikprøvemålsfordeling, der er fordelt omkring μ0. Vi starter derfor med at finde den værdi for vores stikprøvemål y', som svarer til starten af vores forkastningsområde. Altså den værdi, som givet at H0 er korrekt, markerer hvorfor vi begynder at forkaste H0. Og det er det, vi med matematisk her har kaldt y'(f), den her. Og den kan I bestemme, som I kender det, ved at tage udgangspunkt i nulhypotesen, nemlig μ0, og så lægge et antal standardfejl til. Her har vi standardfejlen, og så lægger vi det antal til, der svarer til vores alfa-niveau. Her er z alfa. Og det var det, jeg sagde før også, at hvis vi har et alfa-niveau på 5% på en ensidig test, så er det så en z-score på 1,645, vi ganger på vores standardfejl. Standardfejlen skal I så selvfølgelig beregne først. Det næste trin er så, at vi ligesom bevæger os over i den alternative stikprøvemålsfordeling. Den stikprøvemålsfordeling, vi havde til højre i sliden før, den der var fordelt omkring μa. Vi beregner her z-scoren for afstanden fra y'(f), eller forkastnings-y', til den faktiske parameterværdi, altså μa. Det er så at sige den z-score, som markerer afstanden fra μa til starten på forkastningsområdet, men for stikprøvemålsfordelingen omkring μa. Og vi kalder den derfor z-beta. Og den beregner I ligesom I er vant til, hvor I siger, at I tager fat i den forkastnings-y', som vi fandt heroppe, den sætter I ind i formen hernede, og så trækker I så μa fra, altså vores alternative, vores faktiske parameterværdi her. Og så deler I med standardfejlen for at få afstanden fra forkastnings-y' til den faktiske parameter i z-score. Derfor deler vi med standardfejlen. Det sidste vi så skal gøre, det er at tage den her z-score, z-beta, som vi har fundet her, z-scoren for sandsynligheden for en type 2 fejl, og så finde sandsynligheden svarende til den her z-score. Og det gør I helt standard, som I kender det, ved at slå op i tabel A, eller ved at bruge jeres datakommandoer til at finde p-værdier for z-score. Så det er de tre trin, der ligesom der ligger til grund for at kunne regne en konkret sandsynlighed for en type 2 fejl ud, hvis man antager en bestemt værdi for en bestemt værdi for parameteren, nemlig μa. Så lad os lige prøve at kigge på det her til allersidst igen grafisk, hvor vi er tilbage ved sliden fra før. Og det vi så faktisk gør, det er, at vi starter her i fordelingen omkring μ0 og finder vores forkastnings-y', alfa her, den her. Så siger I efter I har fundet den, okay, nu skal vi over i den anden fordeling, den der fordelingen omkring μa. Og det I så siger, det er, I spørger jer selv, hvad er så den ensidige sandsynlighed for at observere den her y', eller en værdi for y', der ligger længere fra μa, og dermed tættere på μ0. Det vil sige, altså hvad er sandsynligheden herover i den her fordeling omkring μa, for at få en z-score for afstanden fra y' her til μa, som er den I har fundet, eller længere væk fra μa. Det er jo alle dem, der ligger her. Og derfor vil det røde område her, det vil svare til sandsynligheden for at begå en type 2 fejl, fordi at det jo for alle de her y', der ligger her, at vi ikke får afvist nulhypotesen, selvom den faktisk er forkert. Og givet at vi så faktisk har den her μa som den alternative korrekte parameterværdi. Jeg håber at det her giver lidt blod på tanden og lidt hjælp til at kunne beregne de forskellige sandsynligheder for type 2 fejl i opgave 5. God fornøjelse.